Kære corona, du har bragt os i en vanvittig tilstand. Jeg sværger, jeg var ved at bryde sammen, da min nevø på 3 år løb mig i møde med åbne arme. Jeg blev nødt til at holde ham på afstand. Det er som om, at hele verden er blevet testet positivt. Jeg indrømmer, jeg nyder at se de individer, der har bygget en hel karriere op på at dele mennesker op i os, så dem med ligegyldig symbolpolitik ikke længere har en stemme. Det er som om, at det er først nu, vi er ved at indse, at vi i sidste ende kun har hinanden og et hjem under samme tag. Det lød som en kliché for bare få uger siden. Hvordan synes du, det lyder i dag? Kære corona, ingen tragedier kommer uden et men. Og jeg troede seriøst ikke, det var muligt, men du er seriøst mere hadet end Paludan og hans sling. Det er som om, at hele verden er blevet testet positivt for at sprede god energi og empati. Skulle der seriøst en virus til som en fælles fjende, før vi kunne lære at se hinanden som nabo og ven? Sket er sket, og så meget solidaritet på én gang har jeg aldrig før set. Det er som om moder jord prøver at fortælle os, ligegyldigt hvor høje lyde vores atombomber kan larme, og hvor meget krudt vi kan fylde i en kanon. Kan hun tilintetgøre os med en virus på størrelse med et atom? Tro mig, vi kan gøre en forskel. For hvis én flagermus alene kan sætte hele verden i stå, så er der ikke grænser for, hvad vi i fællesskab kan opnå. Jeg har et ønske, så jeg smider min sidste mønt i en brønd. Hvor er Batman, når man har mest brug for ham? Han er klædt ud som Søren Brostrøm. Og hele vores sundhedsvæsen løfter efterlader sig på bare bund, og jeg er nede med det. For ligegyldig udseende, kultur, tro, køn, hudfarve og baggrund, giver det gåsehud at se det sammenhold, der i dag bliver udvist i vores samfund. Kære corona, selvom du er kujon og lader vores forældre i respiratorer synge deres sidste sang, så ved jeg, at vi snart kommer igennem det, for det er allermørkest lige før solopgang.